man kan godt sige, at vi har CAB! Kom til Marslands A! CAB! Mere vold! Politi! Kontrol! Skaber mere vold! Politi! Kontrol! Skaber mere vold! I dag i solidaritet for kampen for frihed er international. Vi er procent over landet, det er også. Vi holder lige tempoet det sidste stykke af vejen, og så passer det perfekt. Nu skal vi lige høre på vores sidste taler. Her kommer der en aktivist fra det nystartede initiativ Revolutionær Antifascist. Både i Europa, i Danmark og specifikt i København. I Grækenland har vi set det nynazistiske parti Golden Dawn vinde indflydelse, samtidig med at de terroriserer store dele af befolkningen. I Sverige har Svenskernes parti og andre fascistiske grupper også eskaleret. Blandt andet med mordforsøg på 4 kammerater efter kvindernes internationale kampdag. Og angrebet på den antifascistiske demonstration i Kåre. Du hænger snart og dingler! Revolution! Revolution! 6, 7, 8! Organize Special State! 1, 2, 3, 4! At folket bestemmer! Socialt demokrati! Klasse forræderi! Socialt demokrati! Klasse forræderi! Socialt demokrati! Klasse forræderi! Du glemmer, at folket
demokrati! Forræderi! Social demokrati! Forræder! Fucking slaver! Betal slaver! Betalte slaver, mand! Slaver, I er ikke slaver! Du er ikke noget fucking slave, mand! Fuck! Viva la revolution! Jeg vil godt lide det. Derude! Hasta la victoria siempre! Ja, hvad så, chef? Fuck, vi gjorde det godt, vi gjorde det fucking godt. Jeg har aldrig været til en demo, der var så på som i dag, Arle. Det var en på demo. Så kom i gang! Alright! Fucking go, stop! Det er galt, jeg er rigtig god. Kære venner, jeg selv så råd i en kår, så er det flot der, når man lægger sig, hvad du vil ikke forvær. Der er ikke afholdsvær, men jeg holder mig for alt, hvad jeg kan. Var Socialdemokratiernes store sejr. Nu er aftalen imidlertid blevet ophævet. Velkommen hertil. Nu er ankommet til Bumsen Skadefest. Vi håber, I vil feste med os hele vejen til klokken fucking 2.